Det gamle Voergård Slot nord for Aalborg var rammen om prinsesse Maries besøg på herregården, der netop er kåret som Danmarks smukkeste i 2018. Lige nu er slottet pyntet helt eventyrligt op til jul af Bjarne Als fra Behring House of Flowers, og håbet er, at de besøgende bliver juleglade, positivt overrasket og inspireret til sin egen juleudstilling, juleudsmykning derhjemme. Prinsesse Marie var ganske imponeret, da hun kom gennem guldsalongen, spisestuen og de mange andre rum på slottet, der er fyldt med gamle franske malerier og antikviteter, og alt sammen rammet ind af Behrings eventyrlige juleudsmykning. Især osterjulepynten i den store spisestue fik smilet frem hos Marie. Efter besøget satte prinsessen ord på alle juleindtrykkene. Jeg var meget imponeret. Jeg synes, det er en fantastisk samling og ja, franske kunst og franske arkitektur. Meget, meget, meget flot. Billedbladet. Danmarks royale ugeblad.